And so I cry sometimes when I'm lying in bed to get it all out what's in my head. And I need a picking of you. And so I wake in the morning and I'm outside. Du har været ude og spille basketball for nogle mennesker. Og nu skal I høre, hvad det har været rigtig hyggeligt, fordi jeg kom næsten lidt til glæde. Ja. Og det synes jeg er meget musikalisk, så derfor har vi fået en masse mennesker på. Må jeg synge, hvordan jeg har det? Starte med mennesker, sunge for mennesker, blive mennesker glade, give dem komplimenter, spurgte om vej, give mange komplimenter, mange sange, rigtig mange gode sange. Fødselsdagssange har jeg også sunget. Må jeg det? Okay. Jeg er tilfreds. Ja. Jeg vil gerne synge, hvordan jeg føler sig, Karl. Jeg er skab på, og jeg er glad. Snakket med hjemløse, snakket med mennesker. Synes jeg var lidt mærkelig, det er okay. Jeg er glad, jeg bor i Aarhus. Jeg går på efterskole. Jeg er glad. Kan du vise mig vejen toilettet? Jeg har mange venner. Ja. Oscar. Den kan du ikke synge med på. Vi har lært en masse ting. Og vi har gjort en masse mennesker glade. Og det var rigtig, rigtig. Man bliver også rigtig, selv rigtig godt humør ved at gøre så mange andre glade. Og især Anton elsker mig. Aarhus. Det er okay. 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 Okay, det er okay. Okay. Og jeg har sunget sange for dem. Personlige sange med poetisk hed. Spurgt hvad de hedder.